Jeg tror, at det var tiltrængt med en sommerferie. For alle på holdet, ligesom for at få den her skuffelse lidt væk, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at i Fortuna, der er en bronzemedalje, det er slet ikke godt nok. Så jeg tror, det var tiltrængt, og nu er man ligesom tilbage med ny energi. Det er en ny cheftræner, der har været relativt stor udskiftning i truppen. Hvad kommer det til at betyde for jer i Nordjylland? Jeg tror, det er klart, at her i starten, der skal vi lige spille sammen, og der er mange ting, der lige skal på plads med ny taktik og ny måde, tingene fungerer på. Men jeg tror egentlig nu, at vi lige kommer lidt længere hen, så jeg er sikker på, at der nok skal komme med godt styr på det. Hvad skal vi forvente af Fortuna Hjørring i den kommende sæson? Jeg tror, vi skal forvente et Fortuna Hjørring-hold, der gerne vil have bolden og spille noget offensivt spil, score en masse mål. Og samtidig lukke godt af ned bagved, så et stærkt Fortuna Hjørring-hold, tror jeg helt klart. Og hvad er ambitionerne for sæsonen? Jeg tror altid, vi går ind til en sæson med ambitioner om at vinde ligaen, og dermed også være med i Champions League. Ja. Vi bliver i hvert fald skuffet over en bronzemedalje igen, ja, så det sker ikke. Det sker ikke, nej. Det gør det ikke. Nej. Det er sulten hjælp for Fortuna Hjørring-mandskab, vi ser næste lørdag. Ja, det er det. Og hvad er, hvis vi skal sige, hvad er jeres personlige ambitioner for sæsonen? Nu skal vi jo ikke sætte forventninger op til en selv, men personligt så vil jeg gerne score en masse mål igen. Og måske slå Kyra af topscorepinden, men nu må vi se. Jeg håber, det bliver vigtigst for mig, det er i hvert fald, at vi får en god sæson holdmæssigt, og så kommer det personligt lidt bagefter.